nogle patter der, ikke? Med ghetto-blaster. Vi skal lave sådan nogle rigtige plastikpatter. Stereo. Noget ghetto-blaster, hvor de hopper. Ja, og så op ad væggen. Hvad så, mand? Kan du godt lide det der tøsedrik, mand? Og det smager jo helvede til, hvad det fuck, det lort. Kom, lad os komme væk på. Stefan, er du lige sød at komme op og vise, hvordan et lysfilter fungerer? Ja. Et lysfilter kan... Okay, når han kommer ned her, så tager jeg fat i ham. Tager op på væggen, så tror jeg, for hvis han slæder sig, så er vi fucking busted, okay? Okay. Hvis du siger et ord om det her til nogen, så fucking smadrer det, okay? Står du det? Ja! Skød som lidt.